Vi står midt i Studentervæksthus Aarhus, som er et gratis tilbud til studerende ved Aarhus Universitet. Huset danner ramme om et ambitiøst og professionelt lærings- og iværksættermiljø med fokus på opfindsomhed, handlekraft og tværfaglighed. Huset står på skulderen af at udvikle metoder og teorier, der sammen med iværksætteri i praksis skaber fundamentet for det entreprenørielle mindset hos den studerende. I huset er der aktiviteter og arrangementer for alle. Både for de, der vil vide mere om iværksætteri, de, der har en idé, som gerne skal testes, eller de, som har en iværksættervirksomhed, som skal udvikles yderligere. Jeg hedder Lauke Wagner Rasmussen, og jeg er co-founder i Petrific. Vi har siddet i Svog i nogle år, med Petrific dog kun i godt og vel et år. Studentervæksthuset er ligesom vores udgangspunkt. Det er her, vi sidder og arbejder til daglig. Og det er her, vi får sparring, dels fra de kollegaer, der sidder her, andre iværksættere, men også fra de kontaktpersoner, vi har, som har et større netværk og lidt mere erfaring, end vi selv har. En af de væsentlige ting er, at vi har vores kontor her, kan man sige. Så er der jo frokostpauser, hvor vi snakker med de andre iværksættere. Der er workshops indimellem, hvor vi får ny inspiration. Morgenmøder, som vi lige har været til i dag. Og det giver sådan lidt mere loose space, som er fremmer, kan man sige. En anden form, lidt mere den der, som tiltaler iværksætteren, lidt mere end den der, hvor at man har et mindset, der hedder et universitet. Så det giver lidt mere loose space, synes jeg. Mit navn det er Ebbe Vestergaard, og jeg læser informationsvidenskab på 9. semester på Aarhus Universitet. Og så er jeg direktør i virksomheden Brand by Hand. Jeg sad først med en anden virksomhed, hvor jeg sad nede i deres incubator. Men som man siger om iværksættere, så skal man jo gerne prøve at starte en eller to eller tre eller fem virksomheder, før man ligesom rammer rigtigt. Så jeg startede en ny virksomhed, som er den jeg sidder med nu, og har gået hele vejen igennem deres vækstforløb og sidder nu med eget kontor og fem ansatte oven på studentervæksthuset. Det jeg får ud af at sidde i studentervæksthuset, det er i høj grad sparring med andre studerende, der sidder med mange af de samme problemstillinger, som jeg gør. Jeg har fået rigtig meget ud af at have en erhvervsrådgiver tilknyttet min virksomhed, fordi at han har været rigtig god til at fortælle mig om, hvordan er det erhvervslivet fungerer, og hvordan er det, man ligesom arbejder med den type virksomhed, som jeg har ude i erhvervslivet. Det med at kunne bringe sin egen faglighed i spil og rent faktisk skabe sit eget job, har været noget af det allerbedste ved at sidde i studentervæksthuset. Og det er en helt fantastisk følelse at kunne sidde og ud fra nogle af de ting, man har lært på universitetet, så skabe sit eget job og sin egen virksomhed.